Sådan. Første opstart i 2011. Lyder som det skal. Skønt at høre en V8 igen. Det har en rigtig lang vinter. Skulle lige have lidt strøm. Bare for at være sikker på at starte. Ja, det er skønt. Regner med 2 dage, så er det super godt vejr. Det skulle være den første søndag i april, hvor det faktisk bliver rigtig godt vejr. Så der håber jeg og tror på, at vi skal ud og køre. Skønt vogn. Skal vi lige ned under hjelmen til de stakkels hungrende V8-fans. Ja, det er ikke nemt at se noget, men kan da få lidt lyd. Sådan. Ja, jeg beklager, jeg har ikke lys på det kamera her. Så det er kun det naturlige lys, der er herinde. Øj, det er lækker. Det er lækker. Næste video bliver den første tur i 2011. Det skal jeg nok se, om jeg kan gøre lidt bedre, end jeg gjorde sidste år, fordi det har jeg fået rigtig meget skæld ud for. Dårlig musik, ingen motorlyd, elendig kvalitet af bælter, og jeg har hørt mange kommentarer på den lille stykke video. Så vi tager et kig indenfor. Igen, jeg ved godt, der er ikke lys på. Det må jeg meget undskylde. Så ja, tak for denne gang. Det var den første start i 2011. Vender vi snart tilbage med filmen, der her den første tur i 2011. Så